Mine damer og herrer, Kids Supreme med den sovende mekaniker. Tak til jer. Monitormanden og spørger, hvad luften mangler, så siger en cola til trommeslageren.
kraft lige vil give ham. Så hvis jeg kommer efter øl. Kan vi holde alle lidt frem? Jeg kan sgu lige at sætte bag. Vi skal have et gammelt bilstop, der hedder Back in the USSR. Og vi går noget så. Oh,
du ude at danse? Eller var du bare ude at pisse? Nå, jeg var ude at tisse af den. Skål! Vi vil gerne have jer til at synge lidt med på et gammelt T-Rex-nummer, der hedder Hot Love. Skal vi prøve det? Vi prøver det. Yeah.
Skal vi tage en trøje? Skål og tak for hjælpen. Vi skal have en gammel hyldestnummer, der hedder Working for a Living. Thank you.
Går det for stærkt? Til vores søgentrums der, René Larsen. Jeg tror, det er nok halvandet år siden, vi har spillet sammen. Og René, han er bare tilbage på banen efter en voldsom hjernblødning. Hej! Blodprop! Blodprop! Og det er så fedt. Hey, giver René her en hånd. Det er nok halvandet år siden, vi har spillet sammen. Men han er meget syg. Det er fedt at se ham, og han er glad. Og mig fra Pustis. Og han ryger stadigvæk cigaretter. Han er også dejlig. Thank you.
skal I have? Det er sgu da dejligt, de klapper. Det er længe siden, vi har spillet. Oh, tak skal I have. Vi skal have et gammelt Brian Ferry-nummer, der hedder This Is Tomorrow. Thank you.
Uno, dos, one, two, three, cuatro.
op. Der er nogen, der har det. I får et mere. Nej, I får et. Ja, han har det på bilen. I får et mere. Du fatter ikke en smil. I får et mere. Et mere. Jeg mener, hvor er det?